Der hvor du står, har mange stået før. Så når du tvivler på, hvad du må og bør, giv dig tid, giv dig tid, der er intet andet at gøre. Giv dig tid, før du trækker dig. Der er ingen, der presser dig. Men giv dig tid, før du går. Har du mistet dit fokus og mistet din ro? Har du mistet dit standpunkt og mistet din tro? Er du der, hvor du ikke føler mere? Eller ved, hvorfor det sker?